I dag er det den 11. juni, og vi er taget over til det, der før hed Fakta. Men nu har det fået et andet navn. Og hvad så er det, Morten? Det er Coop 365 Discount. Ja. Og I har haft travlt i den sidste tid? Ja, det må vi sige. Vi har lukket ned anden pinsedag, jo. Og efter to helligdage, hvor vi næsten er alene i byen, jamen, der har vi så haft lukket i fire dage. Og har cirka arbejdet 14 timer i døgnet for at komme på plads med det her. Jeg vil sige, at mine medarbejdere de har virkelig gået til den. Det må vi sige. Og så har der været medhjælpere ude fra os. Vi er sådan et team, der kører rundt og laver kun de her ting og sager her. Ja. Og de må ikke gå hjem, før at, alt var på plads i går aftes. Så. Men hvad er forskellen egentlig på Fakta og så den her forretning her? Billigere priser. Og der kan jeg jo lige pege på den her og sige, at både Politikens og BT's og alle tre tests, der er lavet i år, dem har 365 løbet med som vinder. Det er jo den ene ting. Den anden ting det er jo så, at der er kommet 600 flere varenummer ind på hylden, så der er blevet en bredere sortiment at vælge imellem. Der er jo kommet to heat og to go køler ind, det vil sige, at det er nemmere at handle færdigretter, og det er nemmere at handle vegansk, det er nemmere at handle sukkerfri, og det er nemmere at handle glutenfri. Det lyder sundt. Ja. Og så kan jeg ikke lade være med at tænke på, hvorfor hedder det 365? Er det noget med årets dage? Det er det lige præcis. Ja. Men der er jo så lige det, hvis det er skudår, så er der så lige nogen, der har stillet spørgsmål ved den jo, ikke også? Så, men det er det, og så også fordi vores egen mærker hedder jo 365. Så det er jo kommet derfra, fra den del af, og det har været en kæmpe succes, at de lavede om på det. Hvad mener du med egne mærker? Det er den økologiske mærke, vi har den i butikken, som hedder Øko 365. Og det er jo så det kommer fra, at de har valgt i tidernes morgen, at når det nu var sådan en flot brand på det, jamen så er det det, vi kører videre med. Og jeg har hørt alt muligt, det havde noget med prisen at gøre, og antal dage holdt åben og sådan noget. Men det er jo af flere forskellige ting og sager, men sammenhængende, det er jo så de her ting, jeg lige har stået og sagt, at som du siger, med 365 dage om året, men også i forhold til, at vi har vores egne mærker. Ja. Altså i dag er det jo en stor dag, og har jeg glemt at sige tillykke? Det kan godt være. Ja, så tillykke jo, med i dag. Jo, tak for det. Og I åbner med nogle rigtig, rigtig gode tilbud. Ja, det må vi sige. Selvom priserne er stenige, men så, selvom sådan en åbningsavis, så har de jo valgt at holde priserne nede, så det er den samme åbningsavis, som de for eksempel åbnede den første 365-butik med. Men jeg kom jo alt for sent, fordi I havde jo 50 gratis poser til de første 50. Ja, det må vi sige. Og kvart i syv kom jeg. Ja, der skulle der have været tidligere på den. Lad os lige høre, hvornår kom den 20 minutter over 5, der stod den første i kø her. Og køen endte ved nummer 121, var der tal på, da vi åbnede klokken 7. Ja, jeg tror også, der var 100, da jeg kom. Ja, så det er fantastisk. Altså, det er virkelig, det har de taget godt imod, det må vi sige. Det har de altså. Det var heldigvis godt vejr til at stå i kø. Ja, det havde nok været noget andet, hvis det havde regnet vejr ude, det må vi sige. Ja. Det havde det. Vil du vise os noget af den nye butik? Ja, kan I tro. Det er jo flot også med den der portal. Ja. Og grøn løber. Ja. God dag. Jeg kan se, at butikken ser meget større ud, end den plejer. Ja, det siger kunderne også. Gangen er blevet bredere, og der er blevet mere plads, og det er mere rumligt, og det er nemmere at komme rundt. Ja, og det kan jo ikke passe. Nej, men det virker sådan, og det er der rigtig mange, der siger. Og så her har I nogle rigtig gode tilbud. Ja, der er jo 15 æg til 15 kroner, så det er jo ikke så tosset i de tider, vi er i nu. Og jeg vil sige, at de to her, det er jo storsælgerne, kan man sige. Da jeg lagde den der op på Facebook den anden dag, i løbet af 3 minutter, der var der 417 likes på den der. På en pakke Kærgården til 7 kroner. Den koster jo over 24 kroner nu. Er det rigtigt? Per pakke, ja. Så I har også nok et kyllinger? Yes, det har vi. Der er lige kommet 1200 kyllinger ind ad døren, så der er rigeligt kyllinger, du. Ja. Det er også ærgerligt at komme og så gå efter et tilbud, så er det der, ikke? Ja, lige præcis. Så det er også derfor, jeg siger, jamen, der skal bare være nok varer. Altså. Så har vi jo begyndt at bage brød selv. Ja, vi har på Bake Off. Det eneste lille mente, det er jo, at det skulle have været et stort skab, men i den tid, vi lever i nu, der er nogle ting, der er i restorder. Og det er det nye Bake Off-skab desværre også. Nå, der kommer et, der er Der kommer et, der er større end det der, ja. Så har vi fået platinum-overvågning. Det vil sige, at hver en krog i butikken er overvåget fra nu af. Og det er jo, jeg har fået kamera op, der er 360 grader. Det er jo noget, der er med i konceptet, som ligesom når skærmen er her nu, det er for at fortælle folk, at vi holder altså også øje med, hvad der foregår. Og også på de sene tidspunkter, når man har åbent til 22, så ja.
Og så gemmer I de der optagelser? De bliver lagret det hele, ja. Der er ligesom strammet op? Fuldstændig. Ja. Altså, der er også noget med nye farver på væggen og sådan nogle ting og sager. Og det her det er jo også en af de nye tiltag. Det var efter vi er kommet over i Coop 365, jamen så hvis man har Coop-appen, hvor du kan scanne og betale din egen varer, så er der altid 10% bonus på din grønt. Og den kommer her nede på næste planche også, hvis du ser den der. Du skal bare installere din Coop-app, og så kan du gå og scanne din varer selv. Så scanner du en QR-kode, når du går ud op ved kassen. Der er scan selvkasser. Og så kommer der en QR-kode på din telefon. Den scanner du bare på, så åbner lågen, så kan du gå hjem. Og du kan ikke komme ud, undtagen at du har scannet den QR-kode derop. Så kan du ikke komme igennem lågen. Den åbner automatisk, når du har scannet din QR-kode. Jamen, jeg har tit hørt om det der, men jeg har aldrig selv prøvet det. Det er meget, meget populært. Og det er vejen frem, det er bare nødt til at sige. Det er det altså. Der er virkelig mange, der hopper med på den bølge her. Går man selv hen og du går hen og så scanner du via din app. Der du henter bare Coop-appen, og så kan du scanne din egen varer. Når du så går ud derop, så sidder der sådan en QR-kode derop, hvor der står betal. Den scanner du på, og så viser den på din, at du har betalt. Og så kan du scanne på den skærm, der er deroppe, så åbner porten, og så kan du gå hjem. Og hvad hvis man fortryder et? Du kan, hvis du nu fortryder et bip, så kan du bare trykke minus den, så ryger varen væk fra din telefoner igen. Og hvis du nu skal bruge 5 af den ene slags, så kan du bare trykke plus 5. Jeg tror lige, at man prøver det. Ja, det skal du med på den bølge. Ja, det kan kun anbefales, det må vi sige. Der er virkelig mange, der er med på. Ja, så slipper man for at stå i kø. Ja, jeg vil sige, at der er jo rigtig mange, der hoppede med på bølgen her til morgen, når der var så mange, der stod i kø. Ja. Fordi så slusede vi nogen over igennem kvikkassen der, ja. Og så kunne de ryge med scanner betale. Ja. Det her det er jo noget af det nye, hvor det er to heat og to go køler, der er her. Og det er jo lige fra veganer og færdigretter og sesalater. Og, altså det er blevet meget, meget bredere det her, end vi overhovedet havde noget af. Og så er der glutenfri henne for enden her. Fag tilkoblet sammen med. Så kan man hurtigt finde noget aftensmad her. Det kan man hurtigt, ja. Og ellers som du siger, jamen så er der jo blevet bredt og åbent. Også både den vej og den vej. Ja. Det er jo det, kunderne de siger, jamen det er meget nemmere overskueligt her, ja. End det var før i tiden. Ikke? Ja. Også, så. Og det vil sige, at alle forretninger, der hedder sådan, de er indrettet på samme måde? Ja, det er det. Med mindre de har større kvadratmeter, så kan der godt være et forskel på nogle af dem. Ja. Ja. Hvor mange forretninger er der egentlig af de her nu? Jamen altså, de laver jo 120 om i år. Jeg tror, inden at vi er inde i 23, så er det sidste, jeg lige har hørt, det er, at jeg tror, de arbejder så stærkt på at nå i mål, så at på et eller andet tidspunkt, så ryger det røde Fakta-logo væk. Det tror jeg. Okay. Hvornår det bliver, det er der ikke sat en dato for, men det går stærkt lige p.t. Ja. Altså, de laver jo 4-6 butikker dem her om ugen. Men alle de her montre og sådan noget, det er de samme, ikke også? Jo, det er de samme. Altså frost og køl og pålæg og mælk, det er det samme, vi kører på. Fuldstændig samme. Der er ikke lavet noget om. Der er bare kommet flere varer ind. Bredere sortiment. Men så er der jo toiletpapir til 8 kroner. Det kan man jo altid bruge. Altid bruge. Helt sikkert. Så er vi næsten igennem. Ja. Men det ser jo også godt ud, at der er så mange ens. Det er så mange ens, og det er jo vores egne mærker. Er det dem, du talte om før? Ja. Skal vi ikke lige prøve at kigge på dem? Jo, det kan du se her, at der er Coop 365 Minirisk. Så dem er der virkelig, virkelig mange af. Og så er der jo så også over 400 økologiske varer herinde i butikken. Hvis man nu godt kan lide bazarvarer, ja. Er de så væk nu? Nej. Det er der stadig væk. Der er 16 borde dernede, hvor der er faste bazarvarer i. Det vil sige, at alt det der ting, som ikke er på fastvarehylderne, men som er i avisen, ud over hyldevaren, jamen de er så placeret et sted, samlet det hele. De står hen af her med, hvad hedder det, med 8 borde på den side her, og 8 borde om på den side her. Så det er de faste pladser, hvis man skal ned og finde sådan nogle ting, som er spotvarer, så er det her, det foregår. Og der er kommet, hvad hedder det, rosékøler ind her jo. Nå ja. Hvis man lige skal have en kold flaske direkte fra, når man går hjem, så er der jo kommet rosékøler op her også. Det er også noget af det nye. Det gør det også ekstra fristende lige at snuppe en flaske. Lige præcis. Lige på vej op mod kassen. Så når den ser lidt kold ud. Ja, det må vi sige. Så er vi kommet hen til slikafdelingen. Ja.
Og der siger du, at det er den samme som før? Det er den samme som før, bare lige moderniseret lidt. Ja. Jeg har slet ikke lagt mærke til den. Og der ryger jo ca. 400 kilo om ugen her, i den afdeling her. 400 kilo? Ja. Er det skolebørn, der kommer forbi her? Jeg vil sige, det er mest op til weekender. At, ja. Der er stadigvæk noget, der hedder fredagsslik. Torsdag, fredag og lørdag, ja. Det er der. Det må vi sige. Er der nogle specielle slags, du har til alle de her allergikere? Ja, men det er det også. Man kan faktisk følge den her på, hvad der er til de forskellige, og kigge efter mærkerne. Nå. Så kan du følge her. Naturlige farver og alt, hvad der er i de forskellige slikarter, det står her på. Altså helt ærligt, det tror jeg, der er mange, der ikke lægger mærke til. Ja, det kan sagtens være. Du skal jo meget tæt på, ja, for at lige præcis, læse det, for at læse, hvordan der var ledes. Ja, det er nemlig rigtigt, for du kan se forskellen. Så hernede, så er den en grøn farve med på her, som vegan, ikke også? Så, nå, det betyder det? Ja, det står inde i felterne her, hvad der er, og glutenfri, og ja, så, og gelatinefri, og du kan se, der er mange forskellige parametre. Men det betyder de her, der sidder her med farverne rundt her. Så er der nogen, der slet ikke er nogen på, jo. Og hvad betyder det så? Det betyder, der er ikke, altså alle de her ting, de er jo i den her, men de er ikke i den her. Nå. Ja. Så du er også tilfreds? Der har været virkelig mange dygtige folk med på den her vogn her. Så det har virkelig været lækkert. Og I har fået masser af ros for den nye butik her? Masser af ros. Folk har taget rigtig godt imod det. Så er noget ved kassen. Ja. De har haft travlt, de der kassedame. De har virkelig været lagt på land her til morgen med masser af varer, der skulle igennem. Det må vi sige. Der har virkelig været travlt lige fra første fløj i dag. Så, men det er nogle dejlige, dygtige medarbejdere, jeg har. Det sætter jeg virkelig pris på. Og der er to kasser? Ja, og så to skanselkasser over i den side derovre. Tusind tak, fordi du gav dig tid til os i dag. Velkommen. I er altid velkommen. Ja.